I dag lave en lille guide i forhold til, hvordan man sender en forespørgsel på produkter ved Pokal Danmark. Det er gratis og helt uforpligtende. Det er hele vores designproces faktisk. Så fra start til slut, når vi designer, så er det gratis og uforpligtende. Så går dit projekt måske i vasken, eller det bliver ikke til noget, så står du ikke med en kæmpe regning. Det er en service, vi vælger at give. Produktionen starter så også først, når du har sagt go for dit design, og når du siger go for dit design, så betyder det, at du er tilfreds med produkterne, og du har godkendt, at det er sådan, at det skal se ud, og alle de her praktiske ting. Jeg vil nu gå i gang med at forklare lidt om, hvordan I udfylder det her forespørgselsskema. Til at starte med, der skal I udfylde jeres basale informationer, det vil jeg bare lige hurtigt gøre her, så vi har fuldstændig styr på det. I skal selvfølgelig udfylde jeres egen informationer, men jeg udfylder bare lige vores her. Danmark.dk firmanavn, det er Pokal Danmark. Har et CVR-nummer, så tilføjer jeg meget gerne det, for så har vi styr på det fra start af. Sådan der. Den omgang, der har vi besluttet os for, at vi vil nøjes med en gang pokaler, og vi skal bare have en gang premium pokaler. Hernede der er der nogle måder, hvordan det kan sættes op. Det skal forstås som visuelt, alt det hernede. I det her tilfælde, der vil vi bare have pokaler, så vi skriver bare 1, punktum, lige med 5, 2, lige med 5, 3, lige med 5. Så ved jeg, at det er 15 pokaler, der skal laves. Til det her, der er der et budget på, lad os bare sige, 4.500 kroner for eksempel. Så har man en nogenlunde idé om, det er 15 pokaler, det er første, anden, tredje plads, og det er 5 stykker hver, og der skal cirka være et budget for 4.500 kroner. Det næste, der er en god ting at vide, det er eventinformation. Det kan være altid noget om dato, hvad eventnavnet er, og sådan forskellige ting, og der har jeg snydt lidt, så det går lige ind og kopier. Sådan der. Her der kan I se, der er skrevet eventnavn, dato og præmier. Præmier, det er bare, hvordan de skal stå, altså hvordan layoutmæssigt skal være på pokalerne, om der skal stå nummer 1, nummer 2. Her der vil jeg så gerne have, der står første punktum plads, anden punktum plads osv. Datoen, det er den 29. maj 2024, og eventnavn, det er Pokal Danmarks Award Show. Så det næste, det er sådan lidt en produktbeskrivelse. Hvordan skal det her se ud, og hvordan skal det ikke se ud? Der har jeg også nyt lidt, så det går vi lige over og kopierer. Det her det er bare fordi, det giver os nogle gode retningslinjer af, hvilket design du gerne vil have, og det gør, at vi kan komme så tæt på som overhovedet muligt med et design fra allerede fra første kast af, så vi ikke skal til at justere til alt for mange gange, men vi måske allerede er forhåbentlig tæt på første gang. Så det er egentlig noget, vi gør for at hjælpe hinanden. Jeg sætter den her ind, og her der er jeg skrevet lidt om, at vi gerne vil hylde de danske designere, og vi vil gerne skabe nogle oplevelser for de frivillige og sportsudøverne. Det er det her, de er designet til, og det er så det skal være. Design, det skal ramme et elegant look, og må gerne være med vores guldfarve. Der er valgt at både skrive den digitale og smykfarven. Altså den digitale er den første, og den anden smykfarven, det er den farve, man trykker med, når man trykker pokaler eller medaljer. Kan du kun den digitale eller RGB eller noget, så send, så kan vi godt beregne ud, hvad den skal være i dine trykte farver. Og så er der bare lidt mere forklarende om, hvordan det er. Jeg er selvfølgelig måske blevet inspireret til mit design, så der har jeg igen snydt lidt. Jeg har fundet 2 allerede, som jeg sætter ind. Jeg kopierer det her og sætter ind som et link 1. Man skal ikke sætte noget ind, men man må gerne. Vi tager lige et til link med de her pokaler, som vi også synes er pæne, og så sætter vi dem ind. Det betyder, at når vi skal til at designe nu, så har vi allerede 2 idéer om, dem 2 forskellige bud, men vi har 2 forskellige idéer om, hvad vi godt kan lide og hvad vi ikke kan lide. Det gør, at vi kan give et rimelig hurtigt skud på, det kan være, at vi skal gå i den her retning, så det hjælper igen os begge. I det her tilfælde har du en deadline på dine produkter, hvis jeg indsætter gerne datoen. Der har vi den 29. maj, så det vil sige, at pokalerne skal jo som minimum være på jeres adresse inden den 29. maj. Så i det her tilfælde, der går vi ned i vores kalender, og vi trykker, at vi gerne vil have det, lad os bare sige fredagen inden. Det er jo så at sige den 25. her, det er jo så en lørdag, så vi trykker lige på den 24. Og så kommer det så nogle dage før. Det er måske en god ting, hvis man lige skal nå at pakke dem ud, eller man nå at sætte dem op og gøre sit show klar. Og der kan være mange forskellige ting, at der gør det. Det næste her, det er, der skal du uploade dit logo, eller dine screenshots, eller nogle billeder, der skal have produkterne. Altså alle de ting, som der skal uploades, de skal uploades her. Hvis det er et logo, så skal det uploades i enten SVG eller PDF. Og hvis det er billeder, så er det JPEG eller PNG, sådan nogle forskellige ting. Men med logoerne, har du det kun i AI eller EPS, så send os lige en mail, for så sørger vi lige for, at de bliver lavet til en PDF eller en SVG, så du kan bruge dem. Jeg trykker nu her på Upload, og jeg trykker på SVG og PDF. Alt efter hvilket styresystem du bruger. Jeg bruger Mac, så jeg trykker på Åbn. Det kan også være, der står Upload. Så kan man se her, procenterne kører, bum bum, de er allerede uploadet, og så kan jeg faktisk trykke Send forespørgsel. Jeg går lige igennem, inden jeg tjekker, at jeg sender det. Så tjekker jeg, yes, jeg har mit navn, min mobilkontakt,
firmanavn og CVR, hvis det er relevant. Jeg ønsker pokaler i premium, og det er så 15 pokaler i alt, 5 førstepladser, 5 andenpladser og 5 tredjepladser. Mit budget, det er ca. 4.500 DKK, og eventnavn, det er Pokal Danmarks Award Show. Det er dato den 29. maj 2024, og jeg vil gerne have, at der står præmier første, anden og tredje plads skrevet på den her måde. Så er der lidt om, hvordan jeg lige ønsker, mit design skal se ud. Jeg har lige sendt et par links, så vi har en idé om, okay, det er den her designlinje, du godt kan lide. Det kan også være, at du har noget helt andet, så kan du også sende det som et screenshot. Deadline, det har vi valgt at sige, det er 24.5., fordi vi skal bruge pokalerne senest den 29., for det står her. Det er op til dig, hvornår du mener, det er mest rigtigt at få præmierne. Vi har uploadet vores filer. I det her tilfælde, der havde vi kun 2 logoer, men man kan også sagtens være, at man skal oprette et helt almindeligt billede lige pludselig. Når du er tilfreds, så går du ned, og så trykker du på send forespørgsel. Det gør vi nu. Bum. Og så tak fordi du har kontaktet os, og så vender vi hurtigt tilbage. Så det var egentlig lidt kort om, hvordan at man sender en gratis og helt uforpligtende forespørgsel ved Pokal Danmark. Har du flere spørgsmål, så er du velkommen til at gå ind på vores kontaktside heroppe og sende os nogle informationer i forhold til, hvad du gerne vil vide. Det var alt for den gang. Hej hej.